Velkommen til den første video her på kanalen. Det er Judymonn-kanalen. Og vi har altså fået noget helt nyt hjem. Det er altså helt nyt Mega Evolution, der er udkommet. Yep, og vi har lige startet på Pokémon. Vi er legit lige startet. Altså, disclaimer, vi ved ingenting. Jo, lidt, men altså... Vi ved, hvad der er hits. Vi ved, hvad der er hits. Altså, så længe det shiner. Så længe det er pænt. Vi er nye i gamet, så I må ikke blive sure, hvis vi ikke lige udtaler navnet sådan helt korrekt og så videre. Men der er altså blevet købt en Elite Trainer Box for Mega Evolution. Og der er altså også købt en 3-pack, tror jeg den hedder. Jeg forstår ikke, hvad det hedder. Nej, det er sådan en her. Men der er 3 pakker inde i. Ja. Der er promokort også. Der er også et promokort, og det kan man faktisk allerede se her. Ja, og det er en Golduck. Altså på det her tidspunkt, når vi optager det her, så det her Mega Evolution er jo knap nok ude i butikkerne. Det er ikke udkommet. Det er, altså grunden til at jeg har fået det, det er fordi at det er ude i Play Stores. Ja. Og det vil sige butikker, som der kan spilles i. Der er basically kun, jeg tror det er 4 BR butikker i Danmark, ja, hvor de fås. Der er næsten ingen, og den udkommer først, når vi optager det i morgen. Så det udkommer først i overmorgen. Det vil altså sige, at vi skal åbne dem før mange andre har gjort det. Ja. Det bliver lidt sjovt. Jeg ved ikke, skal vi starte med sådan en her? Det kan vi godt, så har vi en pakke hver. Ja, det eneste problem det er, at jeg ved, i en Elite Trainer Box, der får man det der blad med, hvor man kan se, hvad for nogle kort der er i. Skal vi så ikke åbne den, og så tage bladet? Jo. Og så burde vi det? Jeg tænker, skal vi ødelægge den her sealing? Ja. Som jo allerede er smadret. Bring it on. Men jeg har ikke lyst til at smadre pakken, fordi du kan stadig display boksen jo. Ja, altså sådan, du skal være ordentlig. Jeg prøver lige at få det her op jo. Du skal bare se sådan her. Nat, hun har prøvet det før. Den er åben, Nat. Men man skal altså være 6,5 år, står der. Så, er det den her, der er den der, vi skal bruge? Ja, der er play. Okay, jeg ved i hvert fald, der er nogle guldkort i den her Elite Trainer Box. Og guldkort-chancen er vist en pakke ud af 770 eller sådan noget, mener jeg. Guldkorten er dernede. Det er en Mega Lucario og en Mega Gardevoir. Jeg har jo lige åbnet en pakke. Ja. Og jeg fandt faktisk Mega Lucario, men ikke guld. Vi sidder bare hjemme hos Shadys i Pokémon-rum. Skal vi se? Mega Lucario. Du skal vise dem herover. Ja. Shadys har en. Jeg har en Mega Lucario, og så skal vi lige se her. Det er den Nat gerne vil have. Nej, det er ikke den, jeg vil have. Den kan man også få her, kan man ikke? Er det ikke ligner det Artwork? Den er lige der. Det er tæt på samme. Ja, der er i hvert fald mange fede kort i det her nye Mega Evolution, og det er jo helt nyt. Vi skal have de guldkort. Der er simpelthen ingen anden udvej. Vi starter den der, ikke? Og jo, det er rigtigt. Vi gemmer den her, fordi vi starter med de her 3-pack. Så der bliver altså åbnet for 800 kroner her. Stort set. Smid lige et kæmpe like på den nye. Det er første video jo. Det er rigtigt. På den nye kanal. Fordi jeg tager dem over her ved kameraet her. De er så flotte, den der. Oj, det er nogle andre pakker, jeg fik. Okay. I må lige tage højde for, at prisen det kan ikke nødvendigvis være det rigtige. Nej. Fordi det er så nyt. Det rykker meget hurtigt. Men der er jo en 3-pack, og vi er 3 personer. Jeg tænker, vi får en hver. Jamen, hvad vil I have? Du tager først, David. Jamen, jeg vil faktisk gerne have den her. Du vil gerne have Lucario? Jeg vil gerne have den her. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg tager den her, for den er nutter. Du tager den der. Er det ikke også den, du ikke kan lide den derovre? Jo. Den er mega sej. Jamen, jeg synes, du skal starte. Ja, vi tager en af gangen, ikke? Jo. Yes, okay. Jamen, skal vi prøve her? Vi åbner den første pakke. Det er faktisk første pakke på hele kanalen, jo. Ja. Damn. Det er sygt, hvis du lige får et guldkort i den. Ja. Nå, jeg har promokort, eller ikke promokortene, de her code cards er lavet om. Godt så. Så prøver vi at tage et kig. Vi har Basic Energy, Vand, Jinx, Onyx, Ice Cube, Low Pony, Mega Signal, Sedinja, og... Er vi klar? Er vi klar? Nej! Første pude allerede! For første pakke! Den du har, Shadys. Det er den Shadys har! Nej, hvor sindssygt! What? Okay, det er vanvittigt jo! Det er jo mega sejt! Ja, okay. Damn! Okay, det er virkelig godt det der. Det er sygt, at vi allerede har et pude for første pakke. Er man egentlig sikret pudes i alle Mega Evolution pakker? Jeg er ikke sikker. Jeg fik kun 3 ud af 3 pakker. Gjorde du? Altså, jeg har set Mega Evolution, hvor der ikke er pude. Okay, så det er ikke sikret. Ekstremt heldigt. Så man er ikke sikret. Men det er i hvert fald første pude. Jeg tænker, vi bytter plads. Der er en ny en, der skal ind her og åbne. Shadys, du tager den bare. Skal jeg tage den? Så lægger jeg lige kortet i her. Det er spændende. Ja, jeg glæder mig. Jeg skal prøve. Ja. Basic Energy. Snom, tror jeg den hedder. Scorbunny. Tinkertoff. Nuzleaf. Kom nu med et pull. Iron Defender. Grumpig. Pyroar. Den Ninetales. Okay! Det er et sygt sejt kort. Det er sindssygt. Og en Shuckle. Hvad er det? 36,5 kroner. Okay. Og den er godt i forhold til... Det findes ikke i PSA 10 nu, selvfølgelig. Men er den flot? Den er mega flot. Jeg tror faktisk, det er lidt bedre pull end den, jeg har. Er det ikke? Jo. Er det ikke det? Jo. 100%. 2 pulls i 2 pakker! 2 ud af 2! Hey!
Sindssygt. Så er det din tur, Nat. Så skal vi bytte, Nat. Ja. Så, Nat. Så er det din tur. Ui. Ej, den er så fin. Jeg har bare lyst til at beholde den. Så. Så Er er vi i klar? gang. Ja. Okay. Okay. Stoffet. Sisley Peak. Okay, hvordan siger man det? Sand Ja, det ved slash. jeg. Ja, Sand Slash. Grumpy. Grumpig er cute. Okay, det var den, du også fik set. Ja. Tinkerton. Okay. Vi nærmer os. Okay. Shit you, tror jeg den hedder. Der er det godt her. Okay. Den Der er en sidste. til, Jeg kan der er en mærke, til. at der er et eller andet sådan... Kom nu. Kom nu, Nat. Ej, Der er noget, er der ikke? Nej. Nej. Var den sidste, ja. Okay, var så ikke så godt. der er faktisk ikke pools i alle pakker. Men Jeg har været heldig indtil videre, faktisk. Vi har været sindssygt. Der er 2 pools på 3 pakker. Ja. Men prøv at høre, den er stadig cool. Den er bare ikke noget værd. Ja, Nej, den er ikke så altså- meget værd. Måske lige nu, det ved man jo ikke. Ej, Jeg det tror, tvivler jeg på. den er nok lidt værd lige nu. Ja, jeg tror alt er noget værd Ja, lige nu. måske for sådan Mega. 1,5 krone. Altså, prøv at Hvis tænke du er på, heldig. for en uge siden, der basic-kortene lå til sådan 100 kroner. Men det var 3-pakken. Jeg tror det faktisk hedder en blister. det der. Hedder det ikke en 3-pakke blister? Det er ret sikker på. Det tror jeg. Men vi har altså en ETB. Og Ja. skal vi prøve lige at åbne den? Skal vi lige... Nat, du kan egentlig godt blive siddende. Du kan godt få lov til at åbne den første. Okay. Tænker jeg, inden vi bytter plads. Men Det er så fedt at åbne ETB'er. ja, det er. Jeg glæder mig faktisk til at se, hvad der i er sådan terninger og sådan noget. Hvor fedt det er. Og så de har anderledes faktisk ud. ændret det. Ja, Det her, ændret det er blevet til sådan en plastikting. Det plejer det ikke at Det er være. faktisk smart, fordi så ligger de lidt mere sådan secured-agtigt, hvis I forstår, hvad jeg mener. Ja. Ja. Okay, vi har promokortet det, her. er, det er nogle fede sleeves, det der. faktisk. Ja. Ja. Promokortet her. Ej, den er flot. Der er styr Og på den. så har man, det får man Den er altid, så- en kæmpe bunke energy. Vi har lidt af hvert. Der er nogle terninger. Herinde i. Så man kan spille og flip the Så man coin. kan spille, flip the Ej, coin. den er altså, prøv lige at se. Altså, hvor den er. ungraded på den her. Ja. $23. $23. $23 ungraded. Oh my Den god. skal bare blive her i så. Ja, den det skal, bliver der. den skal du ikke tage ud. Den, allerede der har ECB'en allerede tjent ret meget hjem. Ja. Ja. Men Nat, Ja. vil du starte med at åbne 2 ting her? Ja. 2 styks. Er det ikke 2? 2 hver? Okay, Jo. så jeg skal vælge nu. Der er 9 i alt. Okay, jeg må vælge 2. Nå jo, vent. Jeg det har, går jo jeg, har præcis op. jeg har en fed idé, Nat. Okay. Hvis du nu lukker øjnene, og vi Ja. blander dem rundt, og så Okay. siger du bare et tal mellem 1 og 9, så vælger vi det ud, og det er så den pakke, du får en af gangen. Okay. Ikke? Vi er jo 3 personer. Ja. Der er 9 pakker. Så det er Det 3 er hver. 3 3 hver. pakker hver. Ja. Så du skal faktisk åbne 3. Så du nævner, okay, vi switcher rundt, mens Nat har lukket øjnene, Ja. og så nævner du 3 tal, og det er så de pakker, du får. Skal vi gøre det sådan? Jeg kunne også bare tage randomly. Ja, vi switcher rundt. I gør det bare. Ej, det er lidt Okay, er det stresset, ikke det bare er sådan mig, her, der skal være først. Det fylder vi lige om på. Okay, nævn 3 tal. 3 tal. 7. Det er Den der, ja. den her. 1. Ja, 5. Okay, er det den der? det er den der. Ja. Yes. Okay, Okay, op mig. Godt kig. Du har fået den Jeg har og fået den 2 der. af dem her. Du har fået Ja. 2 af dem der. Ja. Skal vi lige lægge de andre væk? Vi lægger den her væk. Er det bare dem, vi får, Sætis? Ja. Det kan vi godt sige. Skal vi bare gøre sådan? Ja, det kan vi Ja. godt. Nå. Okay, Nat. Nu kommer den store åbning i gang. Ej. Altså, hvis der er et guldkort, så sidder vi med det på bordet lige nu. Det er jo Ja. vildt at tænke på. Det er stressende. Det er jo sådan noget, der kan være rigtig mange penge værd. Ja. Også fordi der er så lav pull rate på dem. Det er jo det. Hvad er det, du sagde, hvor høj pull rate Altså, var jeg ved, i et af de tidligere sæt, der er det 1 ud af 700 eller noget pakker. for guldkort? Ja, Okay. så der er meget, meget lav pull rate på dem. Hvis vi får et guldkort, det er mange tusind kroner. Ja. Uha. Er vi klar? Ja, vi er klar, Nat. Kom så med et Ej, der guldkort. skal være et eller andet, men jeg tror ikke, der er guldkort, for jeg kan sådan lidt mærke det. Men jeg kan sådan, jeg følte, jeg så noget. Det var i hvert fald ikke guld. Den er sød! Ja, den er faktisk Ej, sød, så. ja. Cute. Ultra Ball. Okay. Celebi. Canyon. Åh. Okay. Ja, det Det skulle er Det er ikke jo den, du skal have i fuld Det er faktisk Ja. rigtigt. Den er mega sød, den der. Ja, den er Den har vi faktisk- drukket også. Mega nuttet. No. C-dot. Okay, nu er vi ved at være der. Kom så. Ej. Kyogre. Det var den. Der var heller ikke noget pull der. Det var ikke så fed. Nej, men at du har 2 pakker mere. Yes. Så der er stadig chancer. Ja. Det var ikke godt, det her. Øj. Du skal have 8 pakker tilbage. Det bliver Det spændende. bliver spændende, ja. Det er det, du lige har trykket, hold Ja, det er. Ja. Okay. Der er ikke rigtig noget at råbe hurra for først. Nej. Nej, faktisk overhovedet ikke lige nu. Nej, der skal ikke det helt store. Ninetales! Altså, Ninetales er Den er Ja. sød, men den var pænere, den vi pullede. Altså, Ja, den, det var den, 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 ja, den du fik, den var meget... Mystery Garden. Okay. First var det Mark. den, du også fik, eller nej? Kan jeg ikke huske. Oh, Den er sød. Den er faktisk Okay. cool. Men... Ja. Er det den sidste? Hvordan Er der sidste? kommer en mere?
Okay! Ja. Nej, hvor er den sej. Den er sindssyg, den der. Den er cool. Ej, jeg elsker holdet på Den ser faktisk vildt ud. Skal vi lige... Ja, det ser vildt godt ud. Sygt nok. Ja, du har en pakke tilbage. Kan vi bytte? Altså, Ja. hvis du bytter med os nu, så er den sidste pakke, den er sikkert den, der er mest. Det er sikkert Ja. den her, hvor der er en eller anden Der er sikkert- crazy. Hvis der er et guldkort i den der. Kom nu, altså. Og Men det altså, kunne vi kan være godt bytte. Nej. Nu tager du chancen. Nu er jeg guldkort. Jeg venter lige til at se efter, hvad du har fået. Om vi Ja. skal bytte. Ja. Det er sådan lidt nøren, det her. Godt. faktisk. Man kan ikke se det. Nej, det var den der heldigvis. Okay, jeg vil tage. Jeg har lidt Okay, jeg har lad os- lidt på fornemmelsen. Ja, Der er noget lad der. os- Men jeg kunne sådan lidt fornemme det, der var Okay. noget lyserødt. Okay, så det er ikke guld. Nej, Nej. men der er noget Okay, lyserødt. okay. Og det kan selvfølgelig godt være, at jeg så En jinx. forkert. Det er en jinx, sikkert. Ja. Du er bedst. Ja. Nice. Nej, jeg var længere end det. Og der var ikke ligner mig. Men prøv at høre, nej. Okay. Nå, Nice. ej, den der mener Ja, jeg, den du er fik, sød. Shades. Ja. Ja, Den er sød. den er cute. Jeg tror faktisk, det var Dave, der trak den først. Den der Ja, har det jeg er også bare faktisk trukket et godt. par stykker af. Ja, Ja. den har vi fået et par stykker af. Den er også cool nok. Mm. Ja, Og en Whiskey Runes. okay. Okay. Flot kort. klar? Ja, det er et flot kort, det der. Ja. Kom så, Nat. Ej, det er ikke endnu, er det det? Det er ikke lige nu. Nej, Ikke endnu. den er sød. Der kan jo være full art på den der side. Eller på Ja. den anden side. Den er mega sød, den der. Ej, der er noget. Nej! Der er noget! Øj, det ser sygt ud. Er Der er noget det allerede der. vindersåren? Det er ikke vindersåren, er det? Nej! Det er ikke vindersåren, Nej, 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 nej! Nej, er det... Nej, okay, det var det ikke, men det er en mega... More wheel! EX-kort, der er i det her, jeg synes, det er Det er vanvittigt. seriøst. mega Altså, flot, prøv ja. lige at overveje, hvor meget de sådan shiner. Ja. Men altså, det var Nats 3 pakker. Ja. Jeg tænker, vi switcher om. Skal det være mig nu, eller skal det være dig, Shades? Skal det være dig, Shades? Jeg tænker næsten, skal jeg ikke tage den, for så kan du få lov til at afslutte videoen? Jo, skal jeg afslutte den? Du tager de næste 3. Ja. Yes. Okay, jeg tænker, vi starter med vindersår. Ja, gør det. Skal vi bare gøre det? Ja. Springer bare ud i det. Kom så, Shades. Kom nu med et guldkort. Starter ud med en lidt Leo, Nu. Tinkertink, Den er sød. Greyward, Sandshrew. Sandshrew, Crawdon, Mystery Gun. Okay. Solrock, Bosses Orders, Okay. Beware, eller Kazam. Eller Kazam. Den er sej, men Ja, det er ikke sej. cool. Nej, Det er ligesom mig, man sidder Ja. og bare tænker, what? Ja. Hvornår Det er irriterende. Det kan Ja. godt. Skal vi prøve her? Ja, Spiro. Spiro, Magneton, Raboot, Boot. Ivysaur, den har vi mega- trukket. Nå, Ja. det var den, jeg havde, ja. Shiftry, Kom så. Magnezone, Nu må der gerne komme noget. Wildest Compassion, Ultra Ultra Ball. Okay. Pokémon Center Lady, Og... Nej, Shades! Ingen. Det er ærgerligt, du ikke byttede med mig. Ja. Der er noget nu, Ja. det tror jeg. Ja. Er vi klar? Kom så. Ja. Tinkertink, Greyward, Sandshrew, det er de samme kort som før. Ej. Det, er det ikke Spiro. fuldstændig med? Nej, okay, der kommer noget nyt. Ja. Pyro, Executor, Strange Timepiece, Grumpig. Nå, Og- den er sød. Nej! Den er sindssyg, Nej, den nej. der. Der er mere, der er mere. Den er mega rare. Okay, Nej, men den der det her, er sindssygt rare. Den er sindssygt rare. Det er en af de mest eftertragtede kort, det her, fordi Venusaur og Lucario er på. Det kunne godt være 1000 kroner eller sådan noget. 2250 kroner! Ej. Nej, Nej! 13.000 PSA 10. Hvis vi sender den til PSA lige nu, så er det 13.000 kroner. Nej. Vi får den ikke tilbage lige nu, men det er sindssygt. Hvad? Det der kort, Det er det sygeste, du kunne trække næsten. Det er som i minimum 500 om en uge. Ja, Stadig i on-grid. What? den der den ryger på Facebook Marketplace i aften. Nej, hvor er det Det er sindssygt. direkte. Ej, hvor er det sindssygt. Du har lige tjent alle pakkerne hjem. Fuldstændig. Ej, hvor er den pæn. Nej, hvor er det sindssygt. Altså, ærligt talt, ikke? Damn. Det er det vildeste pull, jeg har set sådan, eller været med til Ja. i mit liv. Det er jo vanvittigt. Det er også det bedste, jeg nogensinde har puttet. Ja. Altså, jeg har aldrig Oh puttet my så dyrt god, kort. mand. Så lå bare lige 2.000 kroner. Men det skal så også lige siges, det der det er ekstremt heldigt. Ja, det er det. Det er ikke noget, man skal regne med. Ekstremt heldigt. Man skal Men ikke det er regne jo med det, også, hvis man grunden lever. til, at vi er så heldige, det er jo også, fordi det ikke er udkommet. Så som du siger, det kan være det 500 kroner. Ja, Om en uge. Ja. Altså, det, Ja. det Og om kan en være. uge kan det være det 400 kroner om 3 Priserne, uger. priserne gør bare sådan Ja. der lige nu. Det kører bare ned. Vi har 3 pakker Ja, det er dig, David. Vi kan Det var teknisk sygt. set pulle den 3 gange hver. Uh. Det er sygt. Ja. Ja, jamen vi bytter plads. Ja tak. Okay, nu skal jeg bare lige pulle det samme, ikke? Hey. Er vi klar? Jeg åbner mine 3. Lad os starte med en, ikke? Så. Er vi klar? Okay. Mantang. Miltank. Strudel. Heliolisk. Spiritomb. Garganagel. Mega Signal. Okay, den er faktisk også flot, den her. Virkelig flot kort. Ej, Ja, det er flot. er vi klar? Og... Rare Candy. Var det den sidste? Nej. Nej.
Nej. Det er ikke den samme. Det er ikke full art, er det? Nej, det er det ikke. Det er ikke full art. Men hvad er det for en? Latias. Latias! Sindssygt fed. pull også. Skal vi lige tjekke prisen på den også? Her. Damn! Okay, vi får sygt mange pulls jo. Det er vildt. Hvad sker Hvor der? er det sindssygt. Den var ikke så langt fra at slå min jo. Prøv, den var faktisk tæt på at slå Shadys. Det var lige før. Ja. Så det er fint. Er vi klar? Nu er der en vild pull. Jeg kan mærke det. Heliolisk. Vi har en Ninkata. Corpish. Firo. Stunjourner. Lillys Determination. Celebi. Ej, det skulle være full art. Garganagel. Og en Klavitzer var den sidste. Nej, den er nu værd. Jeg får endnu. Det er en full art. Det er en full art pull. Det er trainerkort. Det er trainerkort, den fod. Nej, det er Latias. Nej, det er Mega Latias. Den er også en af de høje jo. Hvordan har vi pullet for 3.000 kroner i en boks til 650 kroner? Det er vildt. Det er seriøst en sindssyg boks. Men igen, disclaimer, priserne er kun sådan her, fordi det ikke er kommet ud officielt ud nu. Sidste pakke for den her video. Er vi klar? En Ninkata, den har vi fået før. Corpish. Den har vi ikke set før, den her, tror Firo. Jo, vi har fået dem her før. Nå, har vi. Litleo. Shedinja. Inteleon. Wallis Compassion. Nå, den er Det mega er sød. optaget, den er mega sød. Det er også en af de der... Det ligner real life. Ja. Ja. Det er faktisk. Croagunk. Er det pull nu? Det Nej, tror jeg. det er Jo, det ikke. det tror jeg det er. Tror jeg ikke. Ja, så det er pullet, men... Ja, men der er ikke noget pull. Nej, det men det sidste er kort. stadig ikke fedt. Ja, det er stadig Altså- fedt. Altså, Vi har været så vi heldige. mangler heller Det er ikke for gode kort i den sindssygt, her. det Vi mangler ikke noget. Det har været sindssygt. Ja. Vi har fået fuldstændig vanvittigt kort. Skal vi lige tage et kig på alt, hvad vi lige har pullet her? Det er alle pulsene. En Mega Kangaskhan. Vi har fået en Fighting Gong. En Mega Latias EX. Den er så fed, den der. Jeg elsker farverne på det. Vi har fået en Mega Lucario. Vi har fået en Mega Mawile, eller hvad den hedder. EX. Night Stretcher. Og en Mega Latias EX, som ikke er full art. Sindssygt kort jo. Fuldstændig vanvittig måde at starte den her kanal ud på jo. Ja. Det er sindssygt. Hvis I altså ikke har subscribet, så skynd jer lige at trykke på den røde abonner-knap. Det er mega nice, hvis I har lyst til det i hvert fald. Og skriv i kommentarfeltet, hvad er jeres yndlings-Pokémon. Tusind tak, fordi I gad at være med. Jamen, tak fordi vi måtte. Det var mega fedt. Det var så lidt. Tak fordi I så med. Hej! Hej!